Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her og leger med en lille strikkeprøve på nogle sjove stjernemasker. Stjernemaskerne de indgår i et sjal, vi er ved at strikke, og vi har allerede haft et par henvendelser, at man synes, det lyder lidt mystisk beskrevet i opskriften, men sådan er det jo. Når man så får det vist, så er det faktisk ret nemt. Så jeg vil vise jer nu, hvordan man strikker stjernemasker. Stjernemasker er simpelthen de her små stråler, det giver ud i strikketøjet, fordelt over 8 pinde. Og mønstret bliver simpelthen fordelt sådan trip-trap-træsko på hver fjerde pind. Og måden man gør det på er, jeg starter lige, jeg har to kantmasker her. Det er jo lidt forskelligt fra strikketøj til strikketøj. Så skal jeg have min stjernemaske her med det samme, lige efter kantmaskerne. Og jeg skal strikke 3 vrang sammen. Men jeg skal lade maskerne blive på venstre pind. Så skal jeg strikke 3 ret sammen, og det er jo de samme 3 masker, som sidder på pinden. Og så skal jeg igen strikke 3 vrang sammen. Og så tager jeg de 3 masker af pinden, for nu har jeg jo lavet 3 nye masker. Og her er de så fordelt med 3 ret masker imellem, så jeg strikker 3 ret, og så kommer jeg igen til stjernemasken. 3 vrang sammen. Og lad maskerne sidde på pinden. 3 ret sammen. Og maskerne bliver stadigvæk på pinden, og 3 vrang. Og så slipper jeg de 3 masker på min venstre pind, sådan her. Og så igen 3 ret. Sådan fortsætter jeg pinden ud. Sådan der. Jeg er sådan en, der normalt strikker stramt, så jeg tænker lige over at trække de her løkker en smule løsere af, end jeg normalt strikker, fordi jeg strikker stramt. Nu skal vi lige fange retmasken. Og så har jeg de 2 kantmasker. På vrangpinden strikker jeg så bare vrang over alle masker. Starter lige med mine 2 kantmasker på ret, og så vrang hele vejen henover. Så sådan bliver stjernemønstret, og man forskyder så rækkerne, så de kommer ind midt i hinanden. Så det vil sige, at på den næste omgang stjernemønster vil jeg skulle strikke 3 ret først, inden jeg laver min stjerne. Et rigtig fint mønster, som man sagtens kan inkorporere i almindelige strikbluser, hvor der ikke er nogen detaljer, fordi den ændrer egentlig ikke ret meget på strikkefastheden, fordi vi har de 3 nye masker hele tiden. Vi har samme maskeantal på hver pind, og det ribber ikke. Så en sød struktur, der fint kunne laves ind på et raglan ærme op over skulderen, eller ja, ind som striber. Det er jo bare fantasien, der sætter grænserne. Rigtig god fornøjelse derude.